Her kommer 3 ting, jeg troede var normalt i et forhold. At altid skulle tjekke, hvad for noget tøj jeg har på, inden jeg går ud af døren. Ikke for min egen skyld, men for hans skyld. Jeg husker især en episode faktisk. Jeg havde lige været på skoletur, og jeg kommer så hjem, og jeg har min veninde med hjem, og han sidder derhjemme med en kammerat. Det første, han siger, når jeg kommer ind ad døren, det er, har du haft det der tøj på hele dagen? Hvor jeg var sådan, altså hvad mener du? Fordi den dækkede min krop, men når jeg strakte armene sådan her, så kunne man se et lille stykke af min mave. Men det var kun, når jeg så strakte armene, og det gør man jo ikke. Ja, og det blev han fucking sur over, da min veninde og hans kammerat så tog hjem, så var det ikke sjovt. Nummer 2, at han isolerede mig fra mine venner, familie og skole. Der er flere episoder, jeg kan komme med her, men for eksempel har jeg ikke måttet tage til min lillebrors konfirmation, fordi tænk nu, hvis jeg var sammen med ham. Der har også været en episode, hvor han ikke har været så sød mod mig ude i offentligheden, imens jeg har haft min veninde på besøg, vi skulle i skole. Men han ville ikke lade mig gå i skole, fordi at der var drenge i skolen. Og han har jo altid, du ved, men de er dårlige for dig, og alt sådan noget, de vil bare ødelægge vores forhold, og sådan noget, fordi så har jeg cuttet dem af, fordi selvfølgelig vil man jo kæmpe for sit forhold. Men det er ikke på den måde, man gør det. Her er 3. ting. Silent treatment, altså at blive ignoreret i rigtig, rigtig lang tid. Out of nowhere. Altså, du har ikke gjort noget, men han vil have dig til at tro, du har gjort noget. Og han ignorerer dig helt indtil, at du tænker og beder ham om at lade være og undskylder for noget, du faktisk ikke har gjort. Der var bare lige 3 ting, jeg troede var normalt i et forhold, men det viser at være fucked up. Hvis du kunne tænke dig en part 2, så skriv det i kommentarerne, og så laver jeg gerne en part 2.